Men det er jo jer, vi har gjort. Vi har virkelig gjort det, som Johnny og Falkenvig havde som drøm, at gøre Midtjylland til regionens hold. Og det vil jeg godt takke jer alle sammen million gange for, alt det arbejde, I har lavet. Og det er ikke kun de ansatte. Det er alle jer, der hver eneste dag sørger for at bruge masser af kræfter på talenter, på folk, der elsker fodbold, på alle dem, der er i idrætsmiljøerne rundt omkring i vores region. Tusind tak for jeres store arbejde. Vi glæder os rigtig meget, og jeg lover jer, at FC Midtjylland, der er klubsamarbejdet en af de aller vigtigste nøglesten sammen med akademiet og talentudviklingen for, at vi om 20 år har taget næste step. For den, der opgiver mig at blive bedre, ophører med at god. Det er mottoet i FC Midtjylland. Først og fremmest så vil jeg gerne sende en stor og hjertevarm tak til alle FCM klubrepræsentanter. Det gælder dem, som har været det igennem tiden. Det gælder dem, der lige er blevet det, og det gælder dem, som har været det hele vejen igennem siden begyndelsen i 98. Uden jeres helt utrolige indsats til gavn og glæde for vores samarbejde, så var vi i dag intet. Og selvom følelserne ikke altid kan aflæses, så ved vi, at Johnny er stolt over at have været med til at skabe vores helt unikke klubsamarbejde. Den stolthed kan og bør han også altid bære. Og skulle han glemme det, så vil han altid kunne tænke tilbage på det her 20-års jubilæum, hvor vi nu gerne vil udnævne Johnny Rune som æresmedlem i FCM klubsamarbejde. Så jeg vil gerne bede hele forsamlingen om at give en kæmpe stor applaus til Johnny Rune, som samtidig gerne må bevæge sig herop og modtage det synlige bevis på sit æresmedlemskab.